Hej. Så er vi her igen. Vi ser på Danske Stednavnesystemets redigeringsklient. Og det skal blive rigtig spændende i den her, i det her afsnit at se, hvad vi så finder på. I har sikkert allerede gættet det. Det er spændende. Vi ser, hvad der sker, når vi kigger på integrationen med FIB. Lad os gå i gang. Vi kan lige så godt gå til det, først som sidst. Jeg har startet en redigeringssession. Det hele er klart. Vi kan gå i gang med det. Når der er nyt fra FIB'en, er den her knap enabled, som det hedder så fint på dansk. Det vil sige, at vi kan gå ind og se, hvad ligger der i FIB'en. Vi kan se, der er hernede kan vi se, der er noget på den flade, der ligger her, og der er en linje. Og der er ikke nogen punkter. Men vi har i hvert fald nogle sager her fra FIB, som er blevet sendt over til Danske Stednavne. Lad os gå i gang med at kigge på den første sag her. Vi dobbeltklikker herude på i siden, og vi ser, at det kunne tyde på, at det er en bygning. Bygning, det er jo sådan et typisk objekt, som allerede er koblet til en folkeografi. Vi kan se her, at der er noget med et emne her. Men det vi kan være interesseret i, det er at se, hvordan det ser ud over i FIB. Så vi kan vælge lynet, vores hyperlink-tool, og klikke på objektet i FIB. Så får vi sagen op, som den ser ud i FIB. Og i FIB'en kan vi så se, hvad det handler om osv. Det er standard FIB, som vi ikke vil gå så meget ind i. Vi siger, at det giver mening, det her. Det er et ændret stednavn. Vi kalder det Noraslund i stedet for. Den måde, vi gør det på, det er jo selvfølgelig ved standard at redigere vores objekt her. Vi laver en ny version. Og når det er færdigt, så kan vi så gå i gang med at redigere, og vi ved nu, at det faktisk var en forkert skrivemåde, vi havde her. Det skulle være Noraslund. Det kunne vi se i sagen, hvis vi ellers havde kigget. Siger vi bare. Godt. Vi kan nu gemme den nye version, og alle er glade. Sådan. Nu har vi gennem den redigering. Vi får nu at se, at hvis vi lige opdaterer skærmbilledet her, så har vi fået det nye navn ind. Det hedder Noraslund. Det, der er interessant, det er, at vi har stadigvæk det ubearbejdede navn her liggende. Og det vil vi ikke. Nu er vi færdige med at behandle sagen. Vi har godkendt det og gjort det, vi nu skulle gøre i FIB. Og nu vil vi gerne bare have den væk her, så den ikke står længere i vores ubearbejdet flade, hvad hedder det, vindue her. Det gør vi ved at sige udløb navngivet sted, så vi udløber simpelthen den ubearbejdede flade. Og når den så systemet så har udløbet fladen, så ser vi ikke den sag mere. Vi kan prøve at lukke her og gå ind i vores i vores FIB igen. Og nu kan vi se, at der er ikke længere en flade at behandle. Godt. Det er sådan, man behandler sager for FIB. Og det var det for det her afsnit. Tak for nu.